spændende. Okay. Jeg tror, vi er her mere eller mindre, ikke? Jo, jo, tænker jeg. Ja. Godt. Spændende. Det er spændende. Thomas og mig, vi har lavet en dag, der hedder En dag i Lars' liv. Og En dag i Lars' liv, den starter med vågner. Får en lille morgensnapper lige for øjnene. Okay. Og så tager man på tømmerarbejde. Jo. Ja. Så hvis du kommer herop, så jeg er her. 4-1 mod Lars, eller? Ja. Her, vi skal bruge 4 herinde, ikke? Og så alle dem, der rigtig gerne vil være Lars. Så kan vælge 4, der er gode til at stå sømme. Mathias alene. Ja. Hvad? Men I må først skifte værktøj, når sømmet er stået i. Nej. I må ikke slå alle 4 sømme på en gang. Så om det ikke er forklaret færdigt her. Der er frit valg. Er valg af hammer. Ja. Men må vælge sit værktøj. Hver hold vælger sit værktøj. Ligger 4 søm på hver træstue. Når der er slået de 4 søm i, hver især, så skal man bunde eller hvad der minder om at drikke så meget, man kan andet. Hvis man kun drikker halvdelen på, og hvad er det nogen gange. Så vælg jeres værktøj. 2, 1, nu! Round 2. Vi har kun brug for en falsk Lars her, og så har vi brug for en ægte Lars herover. Okay. Og så siger vi, hvad er det? Det er et slyngestik. Yep. Og et råbåndsklub. 3, 2, 1. Kom så, Fris. Du gør det god. Du gør det god. Kom. Binde. Hvad nu, Lars? Der er mere Lars eller hvad? Ja, vi gør. Nej, det er ikke et slyngestik. Lidt en kælling. Du har bundet en knude. Noget af det bedste inden for film generelt. Der kommer en lille intro her. Det er noget peber, den. Det vi skal, det er, at vi går hen i den værste filmtur på overhovedet. Det er Bennett. Hvad er det ikke? Det er Bennett. Det er Bennett, for fanden. Det er Bennett. Det er Bennett, det er sgu. Det er super fedt at skurke. I'm waiting, John! Hvad skal der ske? Du går klar og skyder. Fælles point, det er nede i øjenbryg. Vennet! Øj! Ikke helt tosset! Yes, netop. Lars vandt den her runde. Kun en af de tre status-updates er rigtig. Lars Kofod siger, jeg er glad for DSB og alle deres rigtige punkter. Altså, det kunne godt være, at man finder med, at han er blevet vred over det offentlige og transporten, men... Føler sig i pissegodt humør, ja. Altså, det der med, at han er i pissegodt humør, det er ikke... Altså, det, så lægger han noget. Så lægger han noget. Jeg skulle også sige, at det er ikke Lars Kofod at sige regionale... Vi skal have et svar. Jeg er glad for ikke at være vært på de regionale. Skal jeg et svar? Vi skal have et svar. Lars Kofod er glad for, at han ikke er vært på de regionale nyheder. 0 likes. Tag en hurtig mere. Lars Kofod. Jeg havde ikke besluttet sig for, hvem der er den mest irriterende i Beverly Hills. Fik I et point på den? Ja, det går vi. Så nu står den 3-1. Vi vil have hende ind. Nå, Lars Kofod. Så du er til lykke med dig. Hej, hvor er det godt. Hej, Ja. Der er så mange på nettet, der ligner Lars Kofod. Det er både de ægte og de falske Lars.